hallo, det er Kai. Kan jeg snakke med hende den søde? Hvem er den søde? Ja, stemmen i mit liv. Fordi jeg savner en. Jeg kan dele mit liv med det, jeg ved at være et problem. Jeg ringer til dig, men kan ikke få det sagt. Når mod det så kommer, så rører jo langt på. Klokken er to, jeg har prøvet flere gange. Du er ikke at træffe, svaret er det samme. Hvorfor er du borte, når jeg er lige her? Hvorfor er jeg enig, jeg føler mig så sær? Skudder over målet, hver gang jeg tror jeg sigter. Føler mig så sikker, men kontakten til dig svigter. Har det af helvede til, jeg drikker mig fuld. Er det det for at glemme, der er sådan en stemme. Folk penge og mit liv er lidt kort. Så selvom jeg er artig opvokset, så kan jeg ikke lade være. Telefonen er nær, når man giver mig ikke besvær med at huske. For det er bare 118. Har ikke snakket med dig i dag, bare jeg kunne nå det. Hvor først var det Molly, så var det Lone, så var det Lis. Så var det Mette, så var det Helle, så var det Kis. Hende jeg vil snakke med var ikke berørt. Havde ringet 20 gange til det løbet der kørt. For bare et enkelt svar kunne redde min dag. Der var ingen lyse håb, inden svar jeg ville have. Til sidst fandt jeg om med min telefon i hånden. Med drømmen om dig, din stemme i hånden. Go! Jeg tænder på dig, yeah. Og kan ikke nå dig, for du er så langt fra mig. Og du er stemmen i mit liv. Jeg ringer til dig, yeah. Bare jeg kunne se dig, for du er så langt fra mig. Og du er stemmen i mit liv. Nå, men jeg må tage mig sammen, ven. Gribe telefonen og så prøve. Skyde håbet. Og så stod jeg og måbede. Ja, hallo, det er Kai, du... Jeg ringer til oplysningen. Der er øjeblikket et kort ventetid på 20 sekunder. Ventetiden er gratis. Jeg elsker dig. Go! Jeg